og velkommen tilbage til den her video. I dag unboxer vi dumpling. Og jeg kom til at hive min, fordi jeg godt ville have den der. Ja, vi lover at vi har kigget. Ikke mig, vi har kigget. Og vi skal gætte, hvad for en hinanden får. Og det er ikke det rigtige, men det er stadig en surprise dumpling. Det er min første dumpling. Så. Okay, jeg tror hun får den grønne. Jeg vil godt ikke lide. Jeg tror, du enten får den blå, lille, grønne eller orange. Ej, jeg tror, du får den lilla. Jeg tror, du får den lilla. Okay. Skal vi Og jeg tror, du får den grønne. Okay, lad os Men prøve. jeg håber, jeg får den blå. Ja, og jeg håber, jeg får glitter, fordi... Og glitter selvfølgelig. Ja. Skal vi åbne? Okay, ja. Du starter. Okay. Okay, 3, 2, 1. Vent, jeg gætter. Hvordan? Jeg gætter rigtigt. Hvordan gætter du rigtigt? Og Ja, vi lover jer, pinky swear, vi har ikke åbnet den endnu. Hvordan vidste du, at jeg fik en grøn en? Det er faktisk sindssygt. Okay. Men jeg vil faktisk også lidt have den grønne, fordi jeg Nu elsker skal jeg grønne af mine åbne. øjenfarver. Okay. Og jeg troede, du fik den blå. Sagde du ikke lilla? Jo, lilla eller blå. Okay, nej, en af dem. Blå! Nej, lilla. Lilla. Lilla, okay, Lilla. nu har du. 3, 2, 1. Vi er faktisk sindssyge. Vi er faktisk Hvem prøver lige at vise sindssyge. ansigtet? Vi er faktisk, vi er vi rent er faktisk sindssyge. We just know it. Hun gætter grøn, jeg gætter lilla. Lilla. Vent, jeg vil gerne have en lilla eller en blå så. Så bye!